Det er godt fundet af folk. Høres det her? Nej. Det første var til årsak at jeg har finnet sådan en krymme. Men jeg har gode måneder. Jeg hadde krymme ved borste i år 2015. Men godt fundet af folk. Fråa med over en landafrøygen og kjenteren Hans Holm. Siks ena for at det har vært spurter. Finns det noe annet plass i heimen som lydjes fargen? Så at vi vil gjerne veverleie, streime, landsleie og så framveis. Som er som stødd, som er nattervirskifter og som er lukt fargen. Hans Holm lov er kannamale og vendi atter. Han har funnet 3 andre plass i heimen som lyktes fargen akkurat. Alt var lykka, veverleie, streime, nattervirskifter. Men så gjerne sier at det er bare 1 måned mellom farger og heseplassene, og i fargen bor i folk. Men hvor er vi skolen var? Hei. Godt fundet folk. Først vil vi have lov til at frembringe en kongelig tak til den lille forening Hesufert og Ungar Tjoldes Flok Urin for at invitere Pronsen og mig til denne lille separatistiske kom sammen. Denne folkefund på doktorgrund. Dejlige mennesker, dejlig vin. Det er som om, at vi er med i en forhistorisk film à la Barbara, eller at komme på museum og se alle de smukke gamle huse og jeres dejlige uldkostymer. Jeg ved godt, at det prikker, men jeg ved også, at det varmer. Og sådan er det også med rigsfællesskabet. Da jeg fik denne tale fra statsministeriet, der blev jeg altid lidt skuffet. Det var fuld af fremmedord og fraser, som ingen alligevel gider høre på. Så derfor har vi piftet den op med lidt færøsk poesi. Skjum banane tilfølger folk. Dejlig poesi, dejlige mennesker, dejlig vin. Nu, kære færinger, er I blevet store nok til at kunne begynde så småt at tænke på en gang at tage vare på jer selv. At forsøge jer med de første forsigtige børneskridt ud i den store verden. Men vær kun rolige. Mor skal nok tage jer ved hånden og føre jer. Med varme og omsorg. Det færøske samfund er i en rivende udvikling. Og i sin tale i dag lagde Laumann Eidesgaard store og ambitiøse fremtidsvisioner på bordet. Elektroniske signaturer, bredbånd til alle inden 2008, ja, for bare at nævne det allervigtigste. Fra Pronsen og mig skal der lyde et stort, varmt tillykke. For Olejdag 2005 er en stor dag for rigsfællesskabet. I dag skriver vi historie sammen. Den nye ordning, der træder i kraft i dag mellem Danmark og Kongeriget Danmark, for så vidt angår Færøerne, den hviler på historiske og kulturelle forbindelser, og den gensidige respekt imellem ligeværdige parter, som knytter os så tæt sammen i rigsfællesskabet. Nej, hvor er det smukt det her. Det kunne jeg dårligt nok have skrevet selv. Det er dejligt. Det er dejligt afsnit det der. Dejlig embedsmand. Skål. Ja. Dejlig vin. Nu er det her jo ikke nogen politisk tale. Men lad mig lige tilføje, at jeg føler mig overbevist om, at Anders Fogh har et stort, varmt faderhjerte, som banker oprigtigt for jeres sag. Og med denne vidtgående hjemmestyreordning vil han lede jer trygt igennem de mange farer og forhindringer, som den store stykke verden har at tilbyde et lille, bitte klippeland helt herude ved verdens ende. Citat William. Men selv om I er så få, så små og så langt væk, så må I ikke føle jer så unødige, som I nogle gange kan synes at være. For I har skam også noget at være stolte af. Jo, ja, selvom jeg ikke har skrevet talen selv, så mener jeg det. Da den amerikanske præsident George Bush var på visit hos Pronsen og mig. Ja, dejlig mand, ja. Dejlig mad og dejlige mennesker. Skål. Der
der pegede han meget, meget interesseret på globussen. På de små prikker ude i Nordatlanten. Og jeg sagde, ja, det er også Danmark. Det er også vores. Og ved du, hvad jeg sagde så? Bus, you know what? They are with us. They are not against us. Her i Tórshavn, der legede kronprins Frederik så godt med alle børnene. Han krukkede blunder, han spalte pik. Og vi kunne ikke lade det, der spiller gamle mand. Overalt er vi blevet mødt med varme og hengivenhed. Føringer, tag ero Tryggve som trøtl. Dejlige mennesker, dejligt land og dejlig vin. Og det er ellers ikke noget, vi møder ude i verden. Jo, på Grønland. Dejlige mennesker. I Uummannaq, hvor kongetro kæmpe eskimoer, i anorakker og kajakker, hyldede kronprinsessen. Jeg siger jer, de små inuitbørn, de var simpelthen så søde. Mari! Ja, altså, de stakkels grønlændere, de kan jo ikke tale dansk, vel? Selv kalder vi hende for miau. Sjæsbetjøt. Dejlig mad, dejlige mennesker. Dejlig vin, ja. Derefter drog vi til kongeriget Danmark, for så vidt angår Klaksvik, for at vinke til børn og gamle. Vi kørte på nyasfalterede veje, pyntede så pænt med blomster og dannebro, helt op til den undersøiske tunnel. Og jeg siger jer, prinsen kunne simpelthen ikke vente med at komme ind i hullet. Og han blev dybt rørt i sit aller inderste. Dejlige mennesker, ja, og dejlig hul der. Ja. Høgni. Egentlig var det meningen, at du også skulle have et ridderkors. Ligesom din gode ven Anfinn Carlsberg. Ja, sidst på mit seneste besøg ville han jo ikke have den, men nu blev han pludselig meget positivt overrasket. Meget stolt for at få den, og meget interesseret. Det, at man har et standpunkt til man tager et nyt, det har vist sig at være en meget god egenskab i færøsk politik. Og gennem tiderne har det tilvejebragt et tillidsfuldt og meget indbringende samarbejde mellem kongeriget Danmark og det færøske folkesamfund. Og derfor er det ikke mere naturligt, at udvalgte hædersmænd som Djurholm og Brinkmann bliver dekoreret for deres arbejde. Dejlige mænd, ja. Dejlige mennesker, ja. Dejlig vin. Høgne. Og en tjento føske irkjøje, her var skriver, til prædiker javnen om frelse. Men hvert skal man bruge der til? Frelse at vælge, hvert man skal sælge, se sjølvan og frelse sut til. Kom og tak chansen, kom truin op i dansen, og danser om guldkalven dag efter dag. Kom upui, ongin tui, aspirger omkui. Høgne, du kunne da bare have sagt, at du ikke kunne lide flæskesteg med rødkål. Og en ris, franske frikadeller. Dejlig mad, Høgne. Dejlig vin, ja. Men jeg kunne forstå på lagmand Ejdesgaard, at du har en sart mave. Og derfor en lidt ubehagelig tendens til sure opstød. Men det er okay. Det har jeg også. Jeg vil gerne bede formanden om at komme herop for at modtage en gave som et tegn på min dybeste medfølelse for jeres brave kamp, som i øjeblikket kan synes forgæves, men måske engang i fremtiden, måske kun om 2, 3, 400 år. Det gælder om at bevare håbet.
For husk, i einum túni situr hundurinn brúni. Hann tífar á mögi, tí honum vantar fögi. Men í eini stofu situr húsbóndinn og við. Hann heldur búkin, tí hann og slúkin. Góð Högni, af fyrru vitjan, du gafst os tross. Men nu skal du få en riddarakoss. Henri! Dejlig mand, dejlig mand, dejlig Høgni. Ja, takk til henne av kongali hattøkn og altså hattøkn prinske malen. Men jeg kom til det, hvor vi ikke kommer langer i fargen av tjåskaparlei enn det som vi nå har å se. Jo, altså, det særlig godt tiltak, og man hører ikke for nek, så man vet ikke om man nøkter eller ikke nøkter. Man må bare ta det som det Men Olavsvågen god. Ja, sløyker og stander, dørte sambandet fad, og flenner du ikke kongelig og grad, og leser du ikke i krossen, og stora banda og reien og løy, at heimon gerast egen fyndar bløy, og flekta deg sambandsrossen. Fra trein og jeg tenklingsjæl og kvartes og iver av åknade jo enn finnes treier av landet tar vauren brekk og fletter så njæl tar vauren brekk og setter så njæl og kvettet av vannlokk og bandet. Wow!